den her video. I dag skal vi smage de nye tips. Jas og Mika og Morten Mønster. Ja, de ligger hernede, men... Chili mayo og grillet kylling. Jeg vil lige ved at spise den. Grillet kylling. Og chili mayo. Og vi har ikke smagt dem endnu, så vi er ret spændte, ikke også? Ja. Vi har bare lige taget en pose åbne og sådan noget. Og nu vil vi lige prøve at starte med Jas og Mika. Grillet kylling, og vi har vand. Fordi at... Jeg synes altså, posen var pæn, og Morten Møsters også. Ja. Hvad følger med Jas og Mika, vil jeg gerne lige så sige. Jeg følger Morten Møster. Nej. Se, det er sådan hjerter. Lad os lige. Hvad? Nej, cheese. Hvad? Det smager af det. Ja, der er meget smag i dem. Ja, man kan godt smage det. Er det? Nu går vi videre til Morten Mønster. Det ser sådan her ud. Chili mayo. Og posen er rigtig flot. Eller lidt flot. Er du klar? Nej, vi skal lige. Og så skal vi lige... Skål! Og de er stærke, men også eller til at høre lyden. Det var det for i dag, så vi ses!